Til vores guffe-guffe-kager, der skal vi bruge noget sukker og noget kokosmel. Og vi skal bruge noget kakao og noget vaniljesukker. Og noget lidt blødt smør. Og nogle æggeblommer. Og noget hvedemel. Super let. Vi tager simpelthen bare og skal have alle vores tørre ingredienser op til hvedemelen. Jeg starter lige med at sige kakaoen og vaniljesukkeren, sådan så at jeg er helt sikker på, at der ikke er noget klumper i dem. Og når jeg så har siddet dem, så skal jeg faktisk bare have resten af de tørre ingredienser op i. Og det er jo vores sukker og vores kokosmel. Og så skal du bare lige give dem en lille køretur, sådan så det lige bliver blandet godt, og ja, man får fordelt det hele. Når det så er kørt sammen, så kan du så tilsætte æggeblommer. Og du kan også tilsætte dit smør. Og så skal det bare have lov til at køre sammen til en ensartet dej. Og lige i starten, hvis du prøver din maskine, så du kan selvfølgelig også lave det i hånden. Det kan du altid. Men hvis du bruger din maskine, så vil det ikke lige hænge sammen lige i starten. Men man skal bare give den lidt tid, så kommer det til at hænge sammen. Og når du tager en ensartet dej, så skal, skal man måske lige samle dejen med hænderne. Og så skal vi bare have lige ældre dejen igennem en gang, og så skal den bare rulles ud til en pølse på ca. 50 cm. Det behøver ikke være så nøjagtigt, det er bare vigtigt, at du har lige store stykker. Og så, så skærer du dine to stænger i 20 stykker per stang, hvis man kan sige det sådan, så du i hvert fald får 40 stykker. Og det skal så bare rulles til kugler. Og når de er det, så kan du simpelthen bare sætte dem op på en bageplade. Og så skal du tage en gaffel og dyppe dem i noget vand. Og så presse dem flade. Ved at du gør det, så forhindrer du ligesom, at gaflen hænger fast i kagen. Det kan nemlig meget nemt komme til. Det næste step, du så kan gøre, det er frivilligt. Men jeg kan godt lide lige at drysse den med noget krymmel. Du kan også bruge nogle hakkede nødder, noget kokosmel, et eller andet, som du lige har lyst til at drysse med. Det gør det lidt mere festligt og lidt mere hyggeligt. Og, ja, det kan jeg bare godt lide at gøre. Og når de så alle sammen er drysset, så skal de bare ind og bage på 220 grader i cirka 9 minutter. Det skal nogenlunde se sådan her ud. Så er mine guffe-guffe-kager færdige. Og de er blevet rigtig fine. Se her. Når de har bagt, så kommer de altså til at se sådan her ud. Og bliver sprøget udenpå, og så er det lidt sådan bløde indeni. Det er nogle rigtig guffe-guffe-kager, fordi man kan bare guffe dem i sig sådan hele tiden, fordi de er så gode. God fornøjelse med dem her. For at få opskriften, så trykker jeg på linket under videoen, så kommer jeg ind på min blog, og derinde finder jeg opskriften.